arme og skuldre. Ja, den bedste arbejdshøjde er mellem lår og skulderhøjde. Det vil sige, at her der vil man jo så blive nødt til at få et eller andet at stå på. Ja, bare du sørger for, at det er stabilt, det du står på, så er det fint. Kan du vise mig, hvordan? Ja, typisk vil du hente varen ude på lageret på et rullebord som det her. Der kan du jo så tage en elefantfod med. Den har en stabil flade at stå på, og den er også meget nem at flytte rundt med. Ja. Jakob, så kan du bruge rullebordet her til at gøre varerne klar på. Vil du vise mig, hvad jeg gør nu så? Ja, du placerer elefantfoden ud fra det sted, hvor varen skal på plads. Ja. Det er der. Godt. Og når du så skal de her håndklæder op på den øverste hylde, så tager du håndklædebunken i den ene hånd. Ja. Der. Godt. Og støtter med den anden hånd let på hylden, mens du går op på elefantfoden. Så det kan du lige prøve. Sådan. Ja. Så lægger jeg bare varerne på plads. Ja, men Jakob, husk at bruge begge hænder, når du lægger varen på plads. Sådan der, Jakob. Godt. Grunden til at tage den her elefantfod med, det er, at vi skal bruge den. Så jeg stiller den lige her foran hylden. Der. Den kan du nemlig sidde på, når du skal trimme, så skåner du din knæled. Rullebordet står her, og varerne er klar. Og jeg har været så smart, at jeg har placeret de varer, jeg skal bruge på de nederste hylder, på det nederste lad. Godt, så er du også fri for at rejse og sætte dig hele tiden. Og så skal du heller ikke række så langt op efter varerne. Så sæt dig ned, Jakob, og prøv det. Og sørg for at have god benplads, inden du begynder. Er det god benplads? Det ser fint ud. Men hvad gør jeg, hvis nu at jeg ikke har en elefantfod? Hvis jeg simpelthen bliver nødt til at gå ned på knæ? Jamen, så kan du bruge en blød pude eller blødt emballage, som du har på rullebordet. Så skåner du stadigvæk din knæled. Ja. Sådan.